Hej og velkommen til Gamerplays Minecraft episode 1! Vi var jo 2 medlemmer, men det er lige meget. Hvad? Ja! Men du har ikke nogen jernpickaxe. Jeg vidste ikke, du havde et crafting table. Selvfølgelig tror jeg er så dum at gå ned og regne. Og jeg kan ikke finde... Der var den. Derhen. Spær mig lidt. Jeg er lidt snottet, jeg er nemlig forkølet. Jeg kalder mig lidt. Der kommer noget. Nu er der mange løg her. Sådan. This is how we do. Yeah, do like that. This is how I do like that. This is how we do. This is how we do. This is how we do. Yeah, do like 1, 2, 3, 4, 5. Så skal du bare mine hele det der område, hvis der nu er flere. Hvad? Jeg filmer. Men jeg vil gerne have Angry Bird soda, man. Svær mere. Ja. This is how we do. Ja. Rasmus, hvad for en vej skal jeg gå? Jeg går bare derhen og hugger træ. Nej, der kan du ikke smade. Hvorfor ikke? Der er det nok claimet af ejeren. Jeg kan næsten ikke løbe mere, Rasmus. Jeg er ved at dø af madsult. Så løb. Det er god. Så skal to. Og så går hen til spawnen og købe. Jamen, jeg venter bare på, at Kevin han sætter F om. Så jeg kan teleportere mig. Jamen, vi skal jo sætte F om op i skyerne. Jeg gider ikke dø, Rasmus. Er det stadigvæk nat? Så tror jeg bare, at jeg spiller. Jeg har jo ikke noget svær, vel? Hvorfor er du så dum at løbe ude imens du lægger? Jeg lægger ikke. Det blev nat. Det var ikke nat. Den edderkop skal dø. Nå, nu er den her ikke. Den er despawned. Så skal den der kravle ned af mig. Ja. Jeg kan ikke have rød endnu. Du er ikke til på spawnen. Det er også i dag, vi må købe det der rank, Rasmus. Jeg har et hat. Noget hjerte. Men det er halvt kylling. Jeg bliver teleportet, Rasmus. Så left ud. Og så ind.
Nu gør jeg ikke. Kan jeg smadre herhen? Der er zombier. Jeg tror lige, jeg går ned. Nej, ikke endnu. Jeg tror bare, jeg hopper rundt på træerne. Jeg kommer tættere på et menneske. Er du sikker på det? Au! Det gør ondt. Nå. Det er helt så fint. Det er rigtig lille med at lave det også. Ja. 0 power har jeg. Det er lige meget. Hvor meget power har vi? 0. F power. Skriv lige F power. Var det bare på grund af, at jeg døde en gang? Jeg kender ikke skrive F power. Ja, F. Jeps. Kun 1 power. Ja, men jeg kunne ikke gå for. Nu køber jeg noget mad. Jeg kunne godt holde det. Husk nu at trykke på den skilt derovre. Hvorfor? På den anden side. Der får man jo penge. Har du helt glemt det? Får man penge? Kan du ikke huske det? Du har stået på i timer. Bare for at få masser af penge. Mikkel, du har fået dine penge. Jeg har ikke noget svær eller noget. Og hvorfor er jeg stiv? Se, jeg går til skoven, Mikkel. Kan du huske dengang jeg fik en bog? Ja, og så... Jeg fik alle mulige gode ting. Hvor de bare dræbte hinanden derude, og så tog jeg den og tilføjede mig hen til Spawn. Kig, Mikkel. Hej. MC også Pro. Ja, jeg har været YouTuber på anden server. Kan du ikke huske den server, hvor jeg blev YouTuber? Jo. Og så kom der sådan en OP. Nej, jeg tror ikke på, at du er YouTuber. Og så sagde jeg, skal du vise? Nej. Og så sagde jeg, nej, jeg tror ikke på det. Du viser sikkert bare en En fail? Hvad fanden er en fail? Det er snart fuld hjernearme. Ja. Det var ham, som nakkede mig i går. Hvad skal jeg lave? Diamonds! Jeg fik en time. Mikkel! Jeg vil gerne have en. Diamond! Diamond! Er det F-form? Nej. Er der overhovedet noget F-form? Det er der ikke engang. Endnu. Det lærker ikke så meget. This is how we do. Yeah, so like that is so right. Yeah, jeg fik lige penge.